Velkommen til CPL Tools. I dag vil jeg præsentere vores diagnosetester, Autel Maxisys Elite. Og det er den maskine, vi har her, som står ved siden af her. Det er en tabletbaseret tester, som har nogle forskellige funktioner. Den har diagnosedelen, almindelig diagnosedelen, den har serviceopgaverne, og så har den kodning af langt de fleste styrebokse. Udover det er det en Mercedes, BMW og Mini originaltester, forstået på den måde, at man kører på Autels server. Det vil sige, at man kan lave softwareopdateringer, og man kan lave kodning af styrebokse på Mercedes, BMW og Mini, som man udgangspunktet kan på en originaltester. Til Eliten her er der et interface, som er det her, der hedder J2534. Det er også det interface, man bruger, hvis man skal lave pass-through-løsninger, som er originaltester. Så det vil sige, at hvis man køber sådan en Elite, så har man samtidig købt interfacet, og så er man klar til at lave en pass-through-løsning. I kassen er der stik til biler fra før år 2000, det vil sige før OBD-tiden, og de er, der er til diverse bilmærker, som er klar til at bruge. Eliten har også som den eneste maskine her sådan en speciel dockingstation, den står i, hvor den bliver ladet op. Og den er måske lidt mere smart at stå med. Udover det har det den kraftigste processor, vi har i maskinerne, og et stort batteri, så det vil sige, at det er en rigtig, rigtig stærk diagnosetester. Er der spørgsmål, så er I altid velkommen til at kontakte os